så er vi nået til 2956. Jeg kan se, farven den er i NT-farver i det nye design. Og det er 2956 en Videl Yonka. Og her der sidder direktøren bag rattet, uden at rejse god. Ja, yeah. Sådan er det jo. Men velkommen ind i 2956, som i 2008 startede hos Citytrafik i Slagelse. Og så da Keolis de opkøbte Citytrafik, gik den jo så selvfølgelig over til Keolis. Og så i 2017, så kørte den så hos Keolis i Skiby. Indtil 2019, hvor den så gik over til Keolis Helsinge. Og så senere i 2019 gik den så tilbage til Skiby. Og så senere igen i 2019 gik den så over til Keolis i Tylstrup over i Jylland. Hvilket jo grund til den har NT-farverne. Og så her i 2021, der kom den så tilbage til Slagelse. Vi kan lige gå ned og se, hvordan bussen tog. Hvis I hører lidt busstøj i baggrunden, så er det fordi Arriva de har lejet 5 pladser nede hos Keolis på anlægget i Slagelse. Og det forklarer lidt den larm, der foregik i baggrunden. Man kan godt se, at den har kørt for NT, Nordjysk Trafikselskab, for der sidder plakater. Tak fordi du rejser med omtanke. Og sæden er godt nok ved at være lidt slidt og sådan noget, så det er en god grund til, at rejsekortsystemet det er blevet pillet ud. Fordi den kører ekstra kørsel. Ja, det var det. Det var det. Men tak fordi I så med, og husk at I kan følge os på Facebook og Instagram, der hedder vi nemlig Busfangruppen. Det gør vi nemlig, og så skal man lige huske at like videoen og abonnere til vores YouTube kanal. Og husk lige at trykke på den der lille klokke, yeah. Så kan I få en lille besked næste gang vi lægger en video op. Præcis. I er også meget velkommen til at skrive i kommentaren, hvis der er noget vi synes vi gør forkert, eller måske mangler. I er også velkommen til at komme med forslag til nye steder vi kan tage hen. Og det skal gerne helst foregå på Sjælland. Præcis. Ellers så skal det planlægges lidt over større afstand. Ja. Ja. Super. Men vi ses i vores næste video.